Åh, shit, det er spændende. Item shoppen. Renegade. Det hedder hun ikke. Recon Expert skinnet er tilbage i shoppen. What? Altså, det er jo ikke engang særlig fedt. Altså, det er jo bare fordi, det er voldgammelt, at folk har været så hype omkring det. Prøv at se det. 1200, det er jo sådan helt, det er jo, altså. Ja, så jeg køber det jo nok, fordi. Ja, det gør vi, det gør jeg. Men det er jo ikke sådan vanvittigt fedt skin, altså. Det er ikke noget, jeg har hyped omkring overhovedet, fordi. Nu er det jo ikke rare mere, kan man sige, fordi. Ja, nu har jeg alle det, så. Det er lige meget nu. Så ja, nu har jeg det. Woohoo, I guess. jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Ja, men det kommer vi til at spille lidt med i dag. Det kan være, at jeg bliver glad for det løbet af dagen, når jeg spiller lidt med det. I don't know. Lige nu, der tænker jeg sådan mere. Ja, fordi. Grunden til, at folk vil have det, det er fordi det er rare. Det er ikke rare mere, fordi nu kan alle have det. Så. Ja, I don't know. Ja, lad os komme i gang med videoen. Division 5 er simpelthen i her. Jeg tænker, vi prøver lidt arena. Og så må jeg se, hvordan det går. Ja, yeah. Jeg tænker, det er bedre end normal solo, fordi det er det der skill-based matchmaking, som jeg ikke står fan af. Her, der er sådan ikke det højeste. Det er lækker, gør det ikke? Hvorfor? Sådan der, okay, skide godt. Her er ikke det højeste level, så jeg burde gå i sådan de største gamer, jeg kom mod. Selvom jeg fik tæsk sidst med drumgun der, så jeg tror, vi undgår den drumgun den her gang. Den skal jeg ikke røre ved, eller blive rørt af, eller noget som helst. Vi dropper den bare helt. Ja, hvis der er en, der pusher mig midten, og jeg nakker ham, så kan det godt være lige nober den. Men ellers så. Tror jeg, at jeg vil lade være. Nu tror jeg, det er for det bedste. Jeg ved, hvor mange vi egentlig ser med det skin her. Det er lidt spændende. Fordi det er jo ikke sådan ligesom, altså. Nogle er hyped omkring det, andre er nok ikke. Det er jo ikke sådan ligesom, dengang Skull Trooper kom tilbage. Eller Knockups, eller Gold Trooper, eller sådan noget, hvor der var. Ej, Gold Trooper, her var faktisk ikke så mange, der havde den på et tidspunkt. Men Skull Trooper, der var det, hvor anden man mødte. De havde det i deres skin på. Jeg tror ikke, det er med det her, fordi det er sådan lidt. Meh. Altså, jeg er lidt stor fan af det. Og jeg har aldrig forstået hype omkring det, men som sagt, det er jo fordi, det har været rare. Så. Jeg synes dog godt, det kunne have været et skin til 800, det her. Men man kan sige, hvis det blev udgivet nu, og det ikke havde været der før, så havde det nok også kostet 800. Men skins var lidt dyrere dengang. Ikke meget til for folk for at skin toilet den der og sådan noget, så. Ja. Hey. Der rammer jeg ikke lige noget, det er lidt uheldigt. Det er også det, jeg rammer så dårligt. Nå. Han død, det er det vigtigste. Læg varme op. Det er sådan noget, jeg måske bedre til lige, men det er så kedeligt bare at være inde i creative, og. Ej, det gider jeg ikke. Den her pickaxe her, det der den har på sig, den har sådan tre streger, eller tre pile øverst, sådan i midten. Det er også det, hun har på sin hat, den her. Det kan man så ikke se fra den her vinkel af. Med hendes hat, der har hun sådan tre streger på, som er på pickaxen. Ja, det er det der samme sæt. Der er det, jeg hører skud, så jeg tænker, at jeg drikker lige noget skjold, inden jeg hopper ind. Er det ikke meget klogt? Hej! Der rammer ikke. Der rammer jeg noget. Der rammer jeg ikke noget. Der rammer jeg heller ikke. Åh, oh, okay. Spændende. Skide godt, skide godt. Alle under kontrol. Det er never in doubt. Burde jeg måske bare bygge noget mere, ikke? Men jeg er for dogen til det. Altså, hvis jeg kan slippe, så. Så vil jeg gerne slippe. ja. Men hvor var jeg lige lagde der mats egentlig? Men jeg godt lige. Kunne man godt lige upgrade sådan her, tænker jeg. Ja, det kunne man godt. Nå, de vil bare ligge der og flyde. Det kan vi ikke have. Sådan der. Og så tager vi det. Ja, det er smart. Hvor lander I egentlig henne i arena? For der var nogen af jer, der spillede mere end mig. Jeg ved som sagt, Bimse han lander der. Og jeg ved, at Jebberdrengen, og nok også Sejleren, kæmpe gamer, jeg tror, de lander deroppe. Men jeg tror sådan noget som det her det hus der, at det, der er nok også mange lander, fordi der er de der tre kister. Og der er nok også lidt mats rundt i nogle træer rundt omkring og sådan lidt. Ej, drømme. Jeg har sgu ikke et fast, jeg lander bare lige, hvad jeg lige føler for. Okay, der er folk herinde. Hej. Okay. Den er ved at åbne en lama. Og han åbnede den faktisk, han. What the fuck, hvem gør sådan noget? Man smadrer lag. Altså, hvem åbner dem? Nå. Færre nok. Bare svømme, bare svømme, bare. Ui!
Bare svømme, svømme, svømme. Ej, bare svømme igen, mate. Jeg rammer ikke to gange i træk. Det sker ikke. Ej, det gør det ikke. Men Bloom... Ja, den er ikke god ved mig. Ikke have domgun, ikke have domgun. Han havde ikke domgun, men han havde en bedre shotgun til mig. Mange tak. Ja, der er tre, mate. Og flere launchpads. Ellers er jo præ... Ja, det har han selvfølgelig, men jeg launcher efter ham så. Du har ikke meget liv. Gen væk tager jeg. Ej, jamen, så videre vi den også. Jamen så blev... Ja, det kan bare blive ved. Hvad hedder han? Han har to heavy sniper. Opbrudt. Okay, en gamer. Okay, no respect. Fair nok. Så går han sikkert bare ned. Nej, det gør han ikke. Og... Ja, dagen er ikke bare... Og hopper ind i den boks, men... Okay. Kom nu videre. Men du får ikke lov til at heal. Jamen, jeg bliver ved. Får ikke lov til at heal. Jamen, jeg kommer... Jeg bliver ved. Du kan godt glemme det. Han også flopper, den bitch. Han er ikke død. Tak. Ej, ja, du keder ham, mate. Det gør jeg så også lidt, fordi jeg håndtede ham så længe. Men altså, så må han jo levere. Ikke? Noget scrim shit derude i her, hva'? Det går lige sådan der. Der ligger der mange masser. Der ligger 500 stykker metal også. Det går lige sådan her. Det er smart, det her. Det er det altså. Så er der lige ekstra mats. Drenge, vent! Der er simpelthen grappler. Den vil jeg også gerne have. Der er så mange ting, man gerne vil have. Oi. Så har han sikkert også. Sky? Ja. Jamen, drop selvfølgelig det omgående. Jamen, selvfølgelig er det den. Det er fort, jeg får bygget her. Keder dig, mate. Siger jeg, har jagtet en rigtig længe også, men altså. Det er jeg ikke havde. Jeg skal bare ind, før du sagt. Det vil jeg også gerne have. Okay, nu har jeg godt... det jeg vil kalde umiddelbart godt loadout, synes jeg. Så vil jeg sgu en big pump også. Altså, det er med at klage over det her. Giv du levere. Han når sig simpelthen. Ja, det er jo ikke lige det blume, jeg drømte om det. Overhovedet ikke faktisk. Det var ikke meningen. Jeg fik den en. Oh. Uha, det var da alligevel rigtig galt det der. Så tager vi det ind i zonen. Ej, det var ikke helt dumt det der. Der fik jeg da også en... Jeg tror faktisk, at jeg kommer op i en ny division og alt muligt, fordi jeg er på de her 2500 nu. Og der kan man selvfølgelig ikke... man kan selvfølgelig ikke gøre det her. Det er rigtig, det er lige glemt. Efter loadout, jeg havde der, mand. Det er da helt ulækkert, faktisk. Det synes jeg. Big Pump, Mythic Scar, Mythic Drumgun og Grappleren. Det er voldsomt. Det er det da. Jeg har faktisk ikke set en anden med det her skin i hele det andet game. Kan det virkelig passe? Har du skin? Nej. Herover må være en. Nej. Herover? Ja, du har en. Du har, ikke også? Jo, der er en der, okay. Og der er også en. Okay, der er to her. Men det er ikke så mange, som jeg lige har regnet med. Hvem er herovre? Nej. Ligner det heller ikke. Nå. Altså, jeg synes umiddelbart, at jeg valgte det bedste hus. Ja, se der. Og minis. Så har jeg lige en af hver bøsse også. Der er i hvert fald fem masser der. Det er ikke optimalt, det er ikke.
Giv mig en heavy sniper mere. Nej, ikke det der. Skam dig! Du kan blive derinde her. Ja. Yeah. Nej, så må du give mig noget bedre loot, jo. Ej, ja, altså. Hvordan kom du? Nå, det er en anden. Nej. Kom og spiller nu. Ikke nogen shotgun. Jeg går ud nu og skubber mig, klar? Det var ikke svært at nå skubbe mig, stod lige oven i ham, men altså. Der var også en dag, hvor det ikke er ramt, kan man sige. Så. Nå, jeg glemmer at lukke af. Nej, han er afsted. Er han kommet? Er det ham der her? Det. Hvordan fanden? Sneaky bitch. Og så sidder han i busken. Dagen. Ej, det var i dag. Ja, jeg kan godt se dig. Oh. Hvad laver han? Har ikke så mange mats eller noget, det har han. Han har måske ikke så meget liv, det går du derfor. Jeg ikke har prøvet at no-scope eller alle. Det føles bare godt, når det sker. Oh. Det var ikke mening. Ej. Han har 3 OV. 2 OV. Der er det altså, de ikke rammer så meget, men... Ej, det er også lidt ærgerligt, synes jeg. Vi går igen. Se, der kan man se den. De der tre, som jeg snakkede om før med pickaxen. Den er lige der. Lige der på hatten der. Men jeg glemmer simpelthen, at det var i samme sæt. Det er det. Jeg tror ikke, det er et sæt, fordi det er så gammelt. Ikke nogen maskiner. Nej. Der er en der. Okay. Hvem er herovre? Jeg har ikke nakket en af dem endnu, faktisk. Har du? Nej, du har den der fra... Ja. Jeg husker, hvad hun hedder. Hvem er herovre? Nej. Jo, den der er det ikke. Var det ikke en? Bare uden hat, tror jeg. Gamer laser. Jeg har mange ting. Det er faktisk pishamrende akavet. Jeg misser 4 skud. Jeg kan ikke finde ud af. Jeg er dårlig. Det er også lidt uheldigt. Ej, det var ikke... Nej. Så går vi i gang med vores tredje game. Ja. Første vand, vi anden der skadede det ene på 2 HP, og så er det her det tredje game. Så må vi jo se, hvordan og hvorledes det går. Ja, se mig. Nej, ikke ham. Ikke se ham. Nej, se mig. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg godt kan lide at lade en frenzy. Det kan jeg bare godt. Jeg ved ikke, om det er fordi, jeg er jyde, og det bare... Feels like home, og smager på ikke på en gård eller noget, men altså... Ja... Arnold. Jeg synes sgu, det er hyggeligt her. Jeg kan vide, om den der vending machine kommer tilbage næste sæson, så... Nu har de sådan teaser med dem noget tid for mig, at kunne se dem sådan... Når man kommer flyvende ind. Men de er aldrig kommet ind endnu. Åh, oh, det er jeg kæde. Åh, oh, den der. Back to back. Wait, what? Det er som om, der er 2 der. Det er det nok ikke. Jeg tænker, der var større chance for, at jeg ramte med den her, end var med shotgun. Og jeg var ikke meget fejl på den, så det blev den. Jeg kommer jeg ligesom third party ind her. Og det er der ked af, men... Sådan er det jo. Hvad er det der? For fanden. Oh, thank you. Og normalt er jeg... Ej... De skulle for søde ved mig. Det er ham der så, ikke? Han kommer third party og third partyen. Ikke fedt. Og så gider du ikke mere. Okay. Hej. Men det er jo en del, altså når man third party en third party, så må man, altså det er jo ting man risikerer. Og det er altså man bliver hunted.
Hvis jeg har muligheden, så håndter jeg. Og jeg dør som regel i processen, men nogle gange, der virker det. Og det gjorde det nu. Altså, jeg har åbent 3 armor crates i det game her, og jeg har fået rockets i dem alle sammen. Jeg ved ikke, om jeg bare er pisheldig. Eller om der bare kom flere rockets i spillet. Question mark? Den er her ikke, eller hvad? What the fuck? Okay. Det er vist. Spotted. Nej, der er folk her. Han har sikkert drumgunnen. Selvfølgelig har han drumgunnen. Men det er jo dem her, jeg ikke gad. Det er derfor, jeg ikke gad ind, jo. Men så tog jeg ind alligevel, og så mødte drumgunnen, fordi... Jeg... Farvel. Jeg giver ikke fighten. Jeg gider heller ikke fight dig. Det er noget værd. Third party! Kom tilbage! Jeg har sagt, at jeg gider ikke fortælle til dem, men nu gør jeg det alligevel. Fuck it. Jamen, jeg kommer efter dig. You are not getting away. I told you, you are not getting away. I will hunt you. And I will kill you. Jeg går bedre med drumgun i dag, det gør det altså. Dejligt. Ikke lyst til. Har vi det lyst til det? Hold da være, jeg har ikke gjort det noget jo. I haven't done anything to you, my friend. So don't do anything to me. Er det ikke en regel? Så kom. Du startede. Så... Det er jo træls, men altså. Ja, jeg var ikke ude på noget. Men så nærmede han mig, og han ville røre ved mig. Og det gad jeg sgu ikke. Så... Nej, så tager jeg et omgående frem. Og rammer. Han startede. Ja, det ved ikke, han gjorde. Men han havde tænkt sig at gøre mere, og det gad jeg ikke. Der er faktisk ret mange mats der. Der er ikke noget, jeg kan opføre rigtigt. Jo, det er noget guld, men jeg overgør det. Nej, jeg gider ikke. Jeg går lige den der maniac-strategi der. Men man skal ikke have sat meget healing. Det skyder. Det er der ingen grund til. Ja. X-Minis, det var fint. Epic Gamer Strategy. Folk forventer den aldrig nogensinde. Man er så usynlig. Man kan da bare have autoren på, og så kan man lige tage en halspastel, fordi man er ondt i halsen. Og der sker bare ingenting, fordi folk de spotter ikke en. Man er basically invisible. Ja. Hvis jeg ikke har haft kast på det, ikke, så var jeg blevet tøjet ud. Så. Nej, med min fine kasse. Nu har jeg lige snakket så pænt om den. Det er bare en busk. Ej. Ej, jeg kan da se ham, men han rykker sig sådan lige lidt alligevel. En bit. Jeg kan ikke ramme. Hvad? Hallo? For jeg kan ikke ramme ham. For jeg er så dårlig. Han sidder bare der. Nej, hvor sidder han nu? Okay, så kom. Åh. Oh. Kæmpe gamer moment. Jeg kunne jo godt sådan her. Og så sige, fucking af jer. Kun Zulu Warrior den ene. Ej. Men sidder der sådan nogen her, eller hvad? Det gør du højst sandsynligt. Oh, wait, det er faktisk inde det hernede. Wait, der mener jeg. Hå. My push is inside. Det lyder forkert, men det er den. Og fjerne nu lige 2-3'er der, så det går med godt med udsigt. Og så skal der bare snipes. Ja, yeah. Stå lige stille. Jeg vil ikke snipe dig ellers. Eller bare falde lidt ned, kan du også. Det gør den ikke. Åh. I skal jo, jeg skal også være med jo. Hej. Hej.
Men du sidder i stolen, hvis du ikke. Jamen okay. Ja, det gør måske ikke engang. Jamen så. Tag lige det, den der med. Jamen altså. Jamen det er åbenbart ikke sådan. Ja, der er en båd, en skar. Okay. Det ser vi. Igen? Ja, jeg føler ikke reload den her. Altså, folk lige bygger for meget i det spil her. Det er der ingen, der har match til, mate. Hvor er han død? Det var da også, altså jeg skulle da også lige til at brokke mig, synes jeg. Han byggede og byggede og byggede og byggede. Jeg ved godt, det er en del af spillet, ikke? Men altså, slap da lidt af. Nå, det er så vildt med loadout, synes jeg lidt. Jeg havde ikke grabbet den engang, den fik jeg ikke samlet op. Fordi jeg kunne ikke ramme den, men udover det. Det gik jo meget godt, synes jeg. Nej, hvor mange games fik vi? Jeg ved ikke. 4? Jeg ved ikke. Ikke så mange. Der var nemlig en, den var der ikke. Den fandtes ikke. Det har vi lige glemt. Yes. Ja, vi husker, at den ikke er der. Yes, skide godt. Men det var lige... det var ikke så meget, jeg kunne spille i dag. Det er kun sådan cirka en times tid, jeg har spillet. Jeg har lidt små travlt her på det sidste. Så ja. Det bliver ikke så meget gameplay. Men så er det heldigt, at det går godt, så længe jeg spiller. Altså, hvor mange games nåede vi? Vi nåede... 3 games, fordi den, nej, der kan man lige, den er der ikke, den der, den, nej. Så 1, 2, 3, det er jo ikke dumt, med 2 wins der, på 3 games, det er faktisk helt fint. Yes, hvis I vil lide den her video, og vil se mere i fremtiden, så smid hjertens gerne et like, og abonner på kanalen, det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Indtil næste gang, kan I bare have det rigtig, rigtig godt. Hej.